Velkommen til denne video fra Webglobe.dk. I denne video vil jeg vise dig, hvordan du kan oprette en mailkonto, mailbruger osv. på et mailhotel eller et webhotel med mail. Det første jeg gør, det er, at jeg klikker Login og vælger Webmail. Herfra så kan jeg klikke på det mailkloster, jeg er oprettet på. Er jeg i tvivl, kan jeg indtaste mit domæne her, og så får jeg at vide, hvilket kloster jeg er oprettet på. I mit tilfælde er jeg oprettet på mailkloster 1. Jeg kommer ind i min webmail her, hvor jeg indtaster admin@mitdomæne.dk og det password, der er angivet på mit velkomstbrev. Efterfølgende trykker jeg Login. Jeg kommer nu ind i webmail for admin@domænet.dk. Herfra så har jeg en panel i toppen, hvor jeg kan vælge WebAdmin. WebAdmin er stedet, hvor du kan oprette brugere og administrere hele dit webdomæne. Det første jeg nu skal gøre, det er at jeg skal ind i useradministration, og her skal jeg oprette de brugere, som skal være på systemet. Admin-brugeren er default, altså en bruger, som har administratorrettigheder. Root-brugeren er en deaktiveret bruger, som ikke skal bruges til noget. Nu vil jeg gerne oprette 2 brugere på mit system, Peter og Daniel. Så jeg klikker på Add i bunden, og udfylder først user-id-feltet her med Peter, det der skal være foran snabelaget. Efterfølgende skriver jeg det fulde navn og vælger et password. Jeg kan vælge her, om Peter han skal have adgang til at gå på webmail eller ej, og jeg kan også give ham adgang til at være administrator på hele domænet, i så fald vi ønsker dette. Når jeg har oprettet brugeren, så klikker jeg på Save. Jeg kan nu oprette endnu en bruger ved at klikke på Add igen, indtaste foran snabelaget og trykke Save. Nu er de 2 brugere oprettet, og jeg kan i min Outlook opsætte dem i henhold til velkomstbrevet med indgående og udgående postserver. Brugernavnet i Outlook er hele e-mailadressen, det vil sige daniel@demokunde.dk, og passwordet det password jeg valgte. Jeg kan også gå ind og lave aliases. Det kan være, at jeg ønsker at for eksempel info@demokunde.dk. Jeg skal bare taste det foran snabelaget. Det skal viderestille til en e-mailadresse. Så jeg gør det, at jeg skriver info i alias name og trykker videre. Og så siger jeg, at det skal viderestilles til Daniel og til Peter. Og trykker finish. Nu har jeg så lavet en ny e-mailadresse, der hedder info@demokunde.dk, og alt hvad der bliver sendt til den, det bliver videresendt til både Daniel og Peter. Hvis vi går på ferie, kan vi opsætte feriebeskeder herindefra. Vi kan fx gå ind på Daniel og ind i feriebesked vacation message, og her kan vi skrive, hvis vi enabler den, eksempelvis sådan her. Dette var blot en demo af, hvordan du kan oprette og administrere brugere i Ipswitch iMail webserver fra Webglobe.dk. God fornøjelse.